donc 140 à 279 euros seulement jusqu'au 16 août. Parce que c'est comme ça qu'on améliorera la qualité de la nuit pour tous. Chez But, les plus grandes boîtes de literie sont au meilleur prix toute l'année. Rendez-vous vite sur but.fr. Formation alcoolisée présente. C'était cool, hein. Bonne musique, alcool à flot. Trop bien. Boire trop, des sensations trop extrêmes. L'excès d'alcool peut entraîner des accidents de la route, des rapports sexuels non protégés ou non voulus, de la violence et des malaises. Informez-vous sur boire-trop.fr. Sur le terrain B, Panama 8. Det havde været godt. Hvad er det for nogle aften over lige? Jeg tror bare, at det er hele området. Det er på måden hele området. Det plejer det ikke at være. De afmærker også, når de lander med de andre steder. Det betyder så rent faktisk, at den kan blive fuldstændig af baller. Jeg skrev det i den retning. Jeg skal det bare se igen. Og så kan vi stadig nå 6. Den ligger til ja, men det der ligger derovre, det er der. Nej, derovre til højre. Nå, det der. Ja, det der. Det der er men problemet er jo, at det ikke kan ramme. Ud, yes. Yes. Godt spillet, Søren.